Velkommen til skolebestyrelsens årsberetning 2013. Mit navn er Hanne Hylkrog. Jeg er formand for skolebestyrelsen. Vi er en bestyrelse på en mangfoldig skole. Vi ser det som en styrke i dannelsen af vores børn. Dette både fagligt og socialt. Vi lægger vægt på, at skolen er et forpligtende fællesskab, hvor forældrene også spiller en aktiv rolle. Hvert år afholder vi et møde med alle klasseforældreråd. Vi har på hvert møde temadrøftelser om f.eks. kantine og sundhed, vinderkultur, skolereform, cooperative learning osv. Vi ønsker, at alle vores elever føler sig set og hørt fra første dag til den sidste dag, hvor man forlader skolen. Vi har flere traditioner, som vi fastholder og udvikler på kreativ vis. Vi lægger vægt på bevægelse og sunde livsvaner og vil i 2013 lave en sundhedspolitik på skolen. Per 1. august har vi ansat Lene Lindblad som skolens nye pædagogiske leder. Se mere information på vores hjemmeside. God sommer fra skolebestyrelsen.